Blev det den 10. december? Glædelig 10. december, Sissel. Glædelig 10. december til dig, Anna. Tak. Så, Noelle, hun har spist så mange julesmørkager, at hun fik ondt i maven. Og det gjorde vi også. Ja, oh, de var gode. Så skal vi høre, hvad der skete med Noelle. Hun gik videre af sporet og gik ind i portalen til nutidens København, hvor alle gik med mundbind og snakkede om fisk. Og var nogle gange kom tættere end en meter på folk, og så sagde de, ej, hold afstand, nørd. Mm-hmm. Men nok om det, hun så lagkagehuset ved siden af, og nu vidste hun, hvor hun var. Hun løb hen til scenen, hvor Laura var. Laura hjalp hende med at komme rundt i København. De gik en lille tur, imens Noelle fortalte, hvorfor hun var her. Så fortalte Noelle om Sanne, Hanne og Kanne. Laura sagde, er der også onde personer i Nisseland? Laura troede, alle i Nisseland var gode og søde nisser. Så sagde Noelle, næsten alle er, men der er også onde nisser. Og julemagien er væk, så alt sneen smelter, og alle er triste. Julemanden er stresset, og rensdyrene kan ikke flyve, så julemanden kan ikke dele gaver ud. Vi håber bare, at vi kan nå at få julemagien tilbage inden den 24. december. Det gør vi virkelig. Ja, det gør jeg godt nok også. Mm-hmm. Laura sagde, jeg håber, I når for julemagien tilbage. Ellers kommer der ikke til at være nogen jul. Åh, det er ved at være alvorligt nu. Det er det. Det er ikke jul uden gaver. Mm-hmm. De kommer til at gå ind i et træ, og alt sneen falder ned på dem. Tror du, de slår sig? Ja, det håber jeg ikke. Nej, nice. Sneen lå som en tæt dyne. Og Noelle fik øje på Sanne, Hanne og Kanne. Oh, oh. Jeg kan næsten ikke holde ud, den slutter der. Nej. Det bliver spændende at se, hvad der sker i morgen. Det gør det. Rigtig god dag.